En af mine store interesser, udover at programmere og gå på ITU, det er at samle på iransk musik. Jeg hedder Jasmin, og jeg er 30 år gammel og læser data science på mit andet år her på ITU. Og før jeg kom hertil, der var jeg medicinstuderende, men blev nødt til at droppe ud på grund af sygdom. Og når jeg har en rigtig, rigtig dårlig dag, så kan musikken nogle gange også samle mig op. Som 11-årig der fik jeg diagnosticeret det, man kalder morbus Crohn, og det er en kronisk tarmsygdom. Og jeg tror, at de færreste ved, hvor hårdt det er egentlig at have en tarmsygdom. Det kan godt være, at det ikke er en livstruende sygdom, som mange andre man hører om, men det er en sygdom, der følger dig hele livet. Fordi den er kronisk, så kan du aldrig komme af med sygdommen. Så jeg har perioder, som man siger, hvor jeg er rask, hvor sygdommen er i ro, og så er der perioder, hvor den blusser op. Og det, der ligesom skete under medicinstudiet, det var, at min sygdom blussede op igen efter 6 år, tror jeg, i ro. Og det var en ting, jeg blev nødt til ligesom at prioritere med min nye uddannelse, at jeg skulle være realistisk den her gang. Og der føler jeg i hvert fald med data science og bare sådan IT generelt, at det er meget inkluderende. Det, der er med data science, som jeg tror, de færreste egentlig er klar over, det er, at du kan kombinere det med alle interesser, du har. Og for mig var det utrolig vigtigt, at jeg valgte en uddannelse, hvor jeg ikke holdt mig fast i én retning. Jeg valgte data science, fordi jeg kunne kombinere det med medicinstudiet og arbejde for eksempel i sundhedssektoren, eller være med til at udvikle eller effektivisere algoritmer, man kan bruge til sygdomsdiagnosticering og den slags. Men jeg kan også godt lide ideen om, at hvis jeg ikke vil det mere, måske jeg gerne vil arbejde med musik, så kan jeg også godt det med data science, fordi data er noget, der sådan bliver brygget i alle brancher. Det at være syg i mit tilfælde, det handler ikke om, at man ikke er dygtig nok. Det handler bare om, at man har nogle dage, hvor man har nogle udfordringer. Men jeg er stadigvæk i stand til at udføre et lige så godt arbejde som alle andre, og jeg er stadigvæk i stand til at overholde mine deadlines. Og jeg tror, det jeg har været frustreret over og har været utrolig også nervøs for, det var, at jeg ville blive dømt på min sygdom. Fordi det at have en sygdom, det har jo ikke noget at gøre med, at jeg ikke er fagligt dygtig. Det gør bare, at jeg bliver nødt til at prioritere i mit liv. Det at læse data science er uden tvivl en kæmpe smutvej. Altså det er en genvej til at arbejde i det medicinske felt, som jeg altid har ønsket.